Det vi har fået ud her på holdet, det er sådan et bedre samarbejde og et godt sammenhold og gode ture. Ja, og lært en masse dans. Andre muligheder, altså jeg har lært at danse lidt bedre. Så ja. Holdet, fordi at Isabella sagde, at det var sjovt, at hun havde gået her sidste år. Så jeg ville godt prøve det. Ja, jeg startede, fordi at jeg ledte efter et sted, hvor man kunne gå til hiphop. Fordi jeg godt kunne tænke mig det i mange år, men ellers så har det været sådan nogle steder langt væk. Og så fandt jeg det her på... Her, ja. HC? Ja, HC. Så meldte jeg mig til, og så kom jeg første gang, og så tænkte jeg, så det skulle egentlig meget hyggeligt ud. Så blev jeg ved, og så stoppede jeg, og så startede jeg igen. Nej, jeg synes det er rigtig hyggeligt her at undervise her, for det har jeg gjort det rigtig mange år. Og jeg kan se udviklingen fra start til slut, af hvor meget det elsker at danse, og hvor meget det er lært at danse, og hvor meget det kommer tættere på hinanden. Og på den måde, der synes jeg det er rigtig hyggeligt at være her på holdet. Ungdomsskole, og vi synes, at du skal melde dig på det her hold, fordi det er pissehyggeligt, og man har mega ret sammenhold, og man får oplevet en hel masse af danset rigtig meget. Hvis der er nogen form for interesse, så skal du tilmelde dig det her link heroppe. Så gå ind og tilmelde dig, og så vil vi garantere for, at du får det rigtig hyggeligt. Her er vores danseland. Ja! USA fra Hillerød.